Teknologidagen hos Nibio på Apelsvoll har etablert seg som en fast tradisjon de siste årene. I år ble den arrangert for 4. gang, og årets tema var hvordan en bedre utnytter traktoren, nøkkelmaskinen i landbruket. Vi i Norwegian Agro gikk i samarbeid med dekkprodusenten Michelin, og sammen demonstrerte vi viktigheten av optimalt lufttrykk. Nå skal vi få høre Åge Boller, teknisk sjef for Michelin i Norden, fortelle hva de frammøtte fikk oppleve. Jamen, i mange år så har Michelin jo talt omkring lavt lufttryk og hvilket fordel der er med det. Og i dag så vil vi så illustrere, hvad der sker i de der 2 lasagne-tester, vi har lavet her med et normalt lufttryk og så det rigtige lufttryk, som man kan sige. Og det er noget, vi bruger rigtig meget energi på. Og i dag så har vi så valgt at gøre det på den måde, at vi har gravet 2 huller for ligesom at visualisere, hvad der sker i jordlagene længere nede, når man kører med forkert lufttryk og rigtigt lufttryk. Så det er egentlig grunden til, at vi er kommet herop i dag. Lad os grave lidt og forklare, hvad vi egentlig har gjort her. Ja. Vi har gravet ned i cirka 70 cm i dybden, og så har vi, som vi kan se, så har vi lavet forskellige lag af 2 cm jord, 2 cm sand, 2 cm jord. Og så har vi kørt over med traktoren med rigtig lufttryk på den her side her, hvilket var 0,8 bar. Og så kan man se, at der stort set ikke er nogen deformation på jordlagene hernede. Der er omkring 1,5 cm i toppen, men længere du kommer ned, altså når du er nede i 20 cm, så er der ikke nogen deformation, og det er det, vi ønsker på den test her. Traktoren som ble brugt i forsøket var en Claas Axion 870, påkoblet en Horst Terrano-kultivator i trepunkten bak. Når harva løftes, blir akselbelastningen bak, uten noe lodd foran, 10.500 kilo. Med andre ord, hvert bakhjul har trykket ned med 5.250 kilo. Dekkene var for øvrig Michelin Axiobib 2 i dimensjonen VF 710-70-42. På den anden side her, der har man kørt med 1,6 bar, som er et ganske almindeligt lufttryk på traktordæk. Og der kan man se, der har man en spordybde her på næsten 10 cm, og der er egentlig forskydninger i jordlandet helt ned til omkring 50 cm. Så det vil sige, at når man kører med så højt lufttryk, som man har gjort her, så deformerer man jorden betragteligt mere, end man gør over i den anden side. Det her det er ikke ønskeligt, fordi det er jo klart, at når man deformerer jorden, så mister man jo udbytte, bruger mere brændstof. Og der er jo en test, der siger, at når man deformerer jorden så meget her, jamen så koster det jo rigtig, rigtig meget på udbyttesiden. Hvor man i den modsatte side herovre viser det, at man får måske 4% mere udbytte ved at køre med rigtig lufttryk i hele perioden der. Så det er det her, man skal undgå. Og der er den der tommelfingerregel, der siger, at når man så sykker 1 cm, så er det som at køre op af 1% stigning. Og i det tilfælde her, der er man 10 cm ned, så det vil sige, at man kører op af en 10% stigning. Og det er ikke godt. Det er ikke godt for noget som helst. Så det der, det skal man undgå, og det kan man ved at køre med korrekt lufttryk i sin dæk. Traktoren vi her har kjørt over med er jo en 300 hesters traktor med en trepunktsmontert harv, sånn at det bakakseltrykket når harven er i luften er jo 10,5 ton. Ja, præcis, ja. Og det er også derfra vi har justeret lufttrykket her. Og faktisk så kunne vi måske have været gået lidt længere ned i den side derovre, men vi valgte at sige 0,8 og 1,6, som er i hvert fald inden for rimelighedens grænser. Så det giver jo den kæmpe forskel her. Og det er desværre ikke, det er ikke uvanligt, at vi ser sådan nogle spordybder her, fordi folk ikke får justeret deres lufttryk. Og det er jo let for os som dækfolk at sige, men det er jo lidt dumt, fordi der er jo masser af penge at spare ved at huske at justere sit lufttryk. Det kan være lidt kompliceret nogle gange, men der er masser af databøger, hvor man kan finde det i. Og det man egentlig skal bruge, det er bare at finde ud af at sige, hvad vejer den på aksen, hvad hastighed kører man, og hvilket moment ligger det. For det er klart, at hvis man kører med dybdegående hav, jamen så, selvom man kun kører 8-10 km, jamen så bliver man nødt til at kompensere på det der moment, man har i dækket, og der bruger vi typisk vores 30 km skala i dækbøgerne. Udover de der 2 huller, vi har gravet i jorden, så har vi også her foran lavet sådan nogle fodaftryk. Og det vi har gjort, da vi har kørt bakket hen over den der hulle, så har vi kørt frem og stoppet traktoren her, og så har vi drysset sand rundt om begge dæk. Og der kan man jo tydeligt se, hvilket fodaftryk man får på det høje tryk og på det lave tryk. Og ved det lave tryk er det cirka 20% større. Og det betyder jo, at traktoren er meget, meget lettere ved at, ligesom at flyde oven på jorden, hvor den med den der, og det ser man også der, vil jo lave et meget mindre fodaftryk og lave meget dybere spor i jorden. Så det er jo et meget godt bevis på. Ikke ret meget nedsynkning, stort fodaftryk. Meget nedsynkning, lille fodaftryk. Det er ikke godt for brændstofforbrug eller for komprimering af jorden eller noget som helst. Så det skal man undgå.
Her er det jo et såkalt 710-hjul, altså 710 mm bredt hjul, og vi måler jo til høyre her så måler vi jo at det er 70 cm, men det er bare 67 på andre siden. Ja, og det er jo klart, fordi når man pumper det op, så får det sådan ligesom lidt en balloneffekt. Altså, så man kan sige, det bliver ikke helt smalt, men det er jo klart, 3 cm er jo forskellen. Men det er lige så meget længden på dækket, fordi når man tager luften ud af et dæk, så bliver dækket længere, ikke ret meget bredere. Og det kan man jo se på det her tilfælde, at der er jo 12 cm cirka forskel i længden på dækkene, og det er måske 1,5 mønsterklods i indgreb, og det betyder utrolig meget på trækkraften også. Så det giver mange ting. Men dette forudsætter jo at dækket har en evne da, til at kunne køre med et riktig og lavt drifttryk. Absolut, ja. Og det er jo også derfor, man bliver nødt til at gå ind i databogen, fordi man kan jo ikke bare lukke ned til 0,8 bare i alle dæk. Der bliver man nødt til at finde ud af, har dækken kapacitet til at kan gå ned i de der belastninger der. Og der kan man sige, nu om dagen med vores IF-dæk og VF-dæk og Ultraflex-teknologien, har vi mulighed for at gå rigtig langt ned i lufttryk. Også hele dækkets levetid. Så det er vigtigt at udnytte de dæk, man køber til sin traktor. For ellers så kunne man lige så godt købe et standarddæk. Og her var jo Michelin veldig tidlig ute med at udvikle VF-teknologi, altså et VF-hjul. Forklar hvad som i praksis er et VF-hjul. Jamen det er vel, VF-dækket blev lanceret af Michelin i 2003 som det første producent. Og det er jo klart samtidig med Ultraflex-teknologien, fordi VF er en norm, som alle producenter kan holde sig indenfor, og det er noget, der hedder ETRTO. Og der kan man sige, at noget med Ultraflex-teknologien, det er en Michelin-patenteret karkasse, som andre ikke kan bruge. Men det, der er forskellen, det er selvfølgelig, at hvis man har et standarddæk, og så tager et IF-dæk, så har man 20% mere kapacitet ved samme lufttryk. Så har man et VF-dæk, så har man 40% mere kapacitet ved samme lufttryk. Så hvis vi har vist testen her med et standarddæk, så vil vi ikke kunne have så stor forskel. Men det er jo det, som man kan med et VF-dæk. Det er simpelthen at udnytte den overkapacitet, kan man sige, der er i dækkene. Og her i Norge så er det jo etter hvert veldig mange traktorer som går med VF-hjul, for det er jo som regel det blir levert kanskje over i hvert fall nærmere 200 hester og oppover. Ja, så det er jo en kæmpe fordel, at man kan justere op og ned på lufttrykket og virkelig udnytte dækkene. Og det ser man igen her, hvilket fordel der er i det. Og så også igen på brændstofbesparelsen, den er også kæmpe stor. Og drivstof, det leder os over i det tredje forsøk, eller illustrationen vi har vist her i dag. Ja. Vi har kørt forsøg bagved her, hvor vi har kørt med 2 traktorer, og den første har der været monteret sådan et brændstofforbrugssystem på. Og så har vi kørt med 1,6 bare i den forreste traktor, og den bagerste har egentlig bare bremset den, altså holdt igen. Og så har vi kørt en distance på cirka 100 meter med 1,6, og så har vi brugt brændstof af det forreste rør. Så har vi kørt retur og lukket ned på lufttrykket til det, som vi anbefaler for Michelin. Kørt samme strækning. Og der fik vi omkring 10-11% brændstofbesparelse på de gange, vi kørte, både på stubmark og på pløjet jord. Og det vil sige, at det er meget godt i tråd med det, vi har oplevet tidligere på Michelin, at det giver ca. 10% brændstof ved at justere lufttrykket til det korrekte. Og det er jo rimelig lette penge at tjene, udover jordkomprimering, som selvfølgelig mindsker udbyttet. Så man skal begynde at gøre lidt mere ud af sit lufttryk, vil jeg sige, fordi der er simpelthen så meget at hente. Og riktig lufttryk i dette tilfældet var jo helt ned mot 0,5 i fremhjul og 0,6 i bakhjul. Ja, og jeg vil tro, vi kunne nok have gået ned på 0,4, eller vi kunne godt have gået længere ned på kanten der, men det var det, vi valgte at køre med på den test der. Så det er igen lette penge at tjene. Det er bare lige, man bruger energien på det, og så lige få fundet ud af, hvilket belastning og moment man har i sin dæk, og så få det justeret ind. Og det, der sker også, det er, at nu begynder man mere og mere med det, der hedder Central Side Inflating System, hvor der er bygget ind på traktorerne, så kan man inden for kabinen justere lufttrykket. Så skal man ikke ud manuelt og begynde at justere det. Så går man simpelthen bare ind og sætter lufttrykket ind i den computer, og så siger den, at jeg skal køre med 0,5 bar, eller hvad ved jeg, og så fikser den det hele. Og det gør jo, at landmændene får det brugt, når de sådan skal ud og køre, for hvis de skal hjem og justere lufttryk hver gang, så er det ikke sikkert, at det bliver gjort. Men jeg er sikker på, at inden for nogle ganske få år, så kommer rigtig mange maskiner til at køre med lufttryksreguleringssystemer, fordi der er så meget at vinde ved det. Du sa det tidligere i dag, at når autostyring kom for 10-15 år siden, så var det mye penger, men det sammenligner lidt med, hvad dette investeringsniveau er. Jamen for 10-15 år siden, der begyndte med alt det der autostyring og GPS på traktorerne, så var det måske 10.000 euro cirka per traktor, eller måske mere. Og så mange siger, nej, det var alt for mange penge, men man ser jo næsten ikke en maskine i dag uden autostyring GPS. Og jeg er sikker på, at i løbet af nogle få år, så kommer man også til at se det der lufttryksreguleringssystemer på mange maskiner, fordi der er simpelthen så mange penge at hente i det. Det kan godt ske, at investeringen er stor her nu, men på den lange bane,
så får man det hjem igen. Det er jeg ganske sikker på. Og udviklingen går stærkt med kompressorkapacitet og sådan noget der, fordi det har jo nogle gange været en udfordring. At det har været for lang tid om at pumpe op, men med de kompressorstørrelser, man har nu, så er det jo inden for få minutter, så er der fra marktryk til landvejstryk, så er du oppe på det, du skal have. Så og det går stærkt, udviklingen der. Det er der ingen tvivl om. Så er det jo verdt å nevne at veldig mange traktorer i Norge i dag har jo etter hvert nye traktorer blitt levert med en kompressor på grunn av luftbremser til henger, og det kan jo også benyttes da via et uttak, så får du jo rett og slett muligheten til å regulere lufttrykket ute på jordet. Absolut, det kunne man også vælge at gøre på det tidspunkt. Men ja, og det er selvfølgelig den billige løsning at gøre det, men, og så skal man så ud af traktoren og gøre det, men man har jo også den anden mulighed, at man køber et andet system der, og jeg ved ikke, hvad det koster på en traktor. Koster det 10.000 eller 10.000 euro eller sådan noget. Lidt om du har kompressor eller ikke har kompressor. Men der er ingen tvivl om, at priserne er blevet bedre på det der. Så det er til at betale sig ud af. Også mange producenter begynder at have det originalmonteret fra fabrikken, så kan man bare bestille det, når man krydser af specifikationer og siger, at jeg skal have lufttryksregulering på. Så det er jeg sikker på, at Norge og alle andre lande, der vil man se mange flere af dem i fremtiden. Fordi det, der sker, det er jo en ting, at man sparer brændstof, når man kører på marken ved lavt luftryk. Men hvis du ikke får justeret lufttrykket op, når du kommer ud på marken, eller ud på landevejen, jamen så kommer du til at bruge alt for meget brændstof derude, fordi så er traktorerne meget svære at trække med lavt luftryk. Så det er både landevej og mark, fordi man kan sige, landevej højt lufttryk, mark lavt lufttryk, så vinder du egentlig på en eller anden måde der. Nå har vi vært heldige i dag å låne en Arion 660 av en landmann her i Norge som er veldig bevisst på lufttrykk, og han kører jo veldig lave lufttrykk. Hva er det egentlig et VF-dekk tåler? Jamen det kommer igen an på hastigheden og belastningen og momentet, og der skal man ind i databogen, men sådan noget, mange af vores dæk med Ultraflex karkasser kan jo gå ned til 0,4 lufttryk. Også klare det over årene, fordi de er simpelthen så fleksible i karkassen. Men der bliver man nødt til lige at have databogen eller kontakten med slingrepræsentant, så kan de jo hjælpe med at anbefale det korrekt lufttryk. Så det skal gjerne se lidt næsten for gærlig ud, eller hvad man skal sige? Nej, man kan sige, nu har vi en del erfaring, så hvis der ringer en, og så siger med en af de type traktorer, jeg stående derovre, hvis de skal pløje med en 5 eller 6 furt, så vil jeg sige, at vi kan inden for 0,1, 0,2 bar, kan vi anbefale det på telefonen. Det kan vi. Altså, men nogle gange, hvis man er helt nede på kanten, så skal vi ud og se maskinen køre. Og lige så meget det der med at få den rigtige vægtbalance i den, fordi ofte så oplever vi, at der er for lidt fremvægt på den. Og så vil sige, så kan man ikke udnytte traktoren, så er det bagdækkene, der kommer til at lave alt arbejdet. Og så nogle gange vil jeg måske hente 500 kg mere på fremdækkene der, så får du aflastet bagdækkene rigtig meget. Og det øger altså trækkapaciteten markant, vil jeg sige. Så ellers så skulle man bare købe en tohjulstrukket traktor. Men det er i hvert fald det, vi oplever tit, at folk ikke rigtig ved det med balancen på traktoren på for- og bagakslen. Men det er vigtigt for at udnytte dem opbygning. Nettopp det å balansere traktoren riktig og utnytte den optimalt har Claes utviklet Semos for å hjelpe sjåføren med. Systemet er belønnet med en sølvmedalje fra Agritechnica, og i en DLG-test fant man at man kan spare over 16% drivstoff, samtidig som man blir 16% mer produktiv. Ene og alene ved å kjøre med optimalt lufttrykk i dekkene og riktig belastning på traktoren. Semos er tilgjengelig på Arion 500 og 600, samt Axion 800 og 900.
Nå har det vært veldig mange besøkende her i dag som har fått lov til å se på de visualiserte forsøkene her. Hva har reaksjonen og tilbakemeldingene vært? Jamen, jeg synes, det var meget positiv feedback, fordi nogle gange så kan det også blive for teoretisk, og i de her tilfælde så er det meget praktisk at sige, alle folk kan jo se, hvad der sker i jorden med de der lasagne-tests, vi har lavet her, deformationen. Folk har kunne se det over, når vi kører dieseltesten, hvordan at vi bruger de der 2 rør, så man kan sige, okay, med højt lufttryk, så har vi brugt dernede med lavet herop. Og så kan man sige, i stedet for at man sidder inde i en computer, her kan du se præcis, hvad der foregår. Og det tror jeg, der er rigtig godt for folk, fordi så kan de bedre forstå, hvad der sker, når vi laver de her test. Fordi man kan jo godt lave en brochure og sige, at du sparer 10% brændstof. Det er måske for let, eller du har en spordybde på 10 cm, men her kan folk jo se, også længere ned i jorden, hvad der sker. Så det tror jeg, der er vigtigt, at folk de kommer lidt ud i den virkelige verden og se, hvordan det ser ud også der. Så det er, jeg vil sige meget positiv feedback på det her. Tak for praten og tak for samarbejdet i dag. Jamen, tak fordi vi måtte komme.